Sif, vil du smage? Kunne du lige have sådan en? Så fik du. Ja. Ja. Ej, men altså. Hvis I ellers kan ikke sætte det brød hen til mig.
nok lige her lidt. Ja, jeg ligger meget på jorden. Vi siger, at vi bare lader føde, vi bare lader føde, så er det godt. Ja. Nu kommer de små, så er hun tryg. Jeg ved jo lidt, og så er det pip-pip.